løbecyklen. Nu vil vi opstille en kausalkæde for ekspansiv pengepolitik i form af rentesænkning, Rikke. Ja, det vil vi. Og det kan nemlig forklares på den måde, at hvis man sænker renten, så får folk flere penge mellem hænderne. Og det vil sige, at de forbruger mere, så forbruget stiger. Og så stiger efterspørgslen jo også. Det vil sige, at der bliver produceret mere, og så skal der nogle flere folk i arbejde, det vil sige, at arbejdsløsheden falder. Og så bliver der også øget import, fordi folk de vil også gerne købe mere fra udlandet, fordi de får flere penge mellem hænderne. Og det vil sige, at betalingsbalancens løbende poster de forværres, fordi så er der ikke balance mellem import og eksport. Yes. Ja. Vil du så forklare noget om, hvilke forudsætninger der skal være gældende? Jonas? Vi skal være inde i en dårlig periode, så det kan svare sig at puste lidt gang i økonomien igen. Ja, det var det.